Det med kærlighed, det fylder jo rigtig meget på, på alle dine sange. Der er rigtig mange kærlighedssange imellem. Ja. Hvad er det med dig, den kærlighed? Jeg kom på et tidspunkt, der kom jeg hjem fra San Francisco der, ikke? Og der tænkte jeg, at jeg skal fame ud og have fedtet rotten der, ikke? Så jeg tænkte, få noget steg på gaffen lige ud og tjekke fiseletten en gang, ikke? Ja. Så får jeg øje på hende der, der står hun pludselig dejlig roulade, du fame store, og babs og nutte helt fremme, og Paris røg til, hold da kæft, hun må sgu gerne pisse i min morgenkaffe hende der, du.